1 Sekunde. God aften til jer alle sammen, og til den afgående 208. regering. Tillykke. Tillykke med, at vi er færdige og langt om længe har udskiftet strøhatten og bøgerne med den hvide studenterhue. Det er mig en stor ære at have fået lov til at lave en enkelt sidste mundtlig fremlæggelse her på Ørlsholm og holde elevtalen i år. Jeg har været ret nervøs i forhold til, hvad jeg skulle sige i aften, for det bliver svært at favne alle og alles oplevelser her på Ørlsholm. Jeg tænkte, det ville være lidt for let at holde en klichéfyldt tale om de halloweenske værdier og om, hvordan vores rygsække var fulde, da vi kom, og nu er spækket til randen med sociale og faglige kompetencer, nu hvor vi tager afsted. For det ved vi godt. Vi ved godt, at Ørlsholm er en speciel skole på rigtig mange måder. Både fagligt vil nogen sige, og så vil alle sige især socialt. Og så alligevel, så kan det jo ikke undgås at tale om Ørlsholm og om de halloweenske værdier. Men først, så synes jeg, vi skal rose os selv. Denne dag, det er vores dag, og vi skal være stolte af os selv. Ikke kun på individuel basis, fordi vi har fået vores eksamensbevis, men som årgang. Vi har været en rigtig god årgang for Ørlsholm. Det er selvfølgelig min personlige mening, men jeg er ret sikker på, at rigtig mange af jer deler den, også ledelsen. Vi har i fællesskab været med til at skabe et anderledes socialt rum her på skolen. Vi har mere eller mindre været den første årgang til for alvor at lave venskaber på tværs af årgangene. Og på grund af det, så er det blevet et eller andet sted blevet et dejligere sted at gå i skole. Og det tror jeg er vores arv til skolen. Der er ikke lige så meget, vi er 3.g'ere, I er 1.g'ere, jeg gider vi ikke snakke med, som der har været. Og det synes jeg godt, vi kan tage æren for. Derudover, så tænk på vores studietur. Vi havde det kanon. Det er i hvert fald den sjoveste uge, jeg nogensinde har haft. Og her er det ikke kun eleverne, men også lærerne, der gør det. Lærerne her på skolen er i høj grad med til at skabe en rigtig god atmosfære. Men nu er studieturen, fugleskydningen, dansktimerne overstået. Og vi skal væk fra de trygge rammer og den blå skjorte. Og det bliver svært. Og det bliver måske svært at lukke døren ordentligt efter sig. At tilpasse sig nye miljøer, hvor vi ikke alle sammen går i gråt og blåt. Men er det overhovedet noget, vi skal? Skal vi lukke døren ordentligt og se på vores gymnasietid som et langt om længe overstået kapitel? For vores sidste timer som halloweenere er overstået. Men som på alle andre gymnasier, så er vi jo ikke bare student fra Ørlsholm anno 2012. Nej, vi er gamle halloweenere. Og om vi ved det lige nu eller ej, så holder vi fast i de halloweenske værdier, og det er det, som gør Ørlsholm til noget helt specielt. Vi tager vores oplevelser og vores erfaringer med os på en helt anden måde, end man gør på de fleste skoler. For man kan godt lære differentialregning et andet sted end her. Men det er de ting, som der er svært at sætte ord på, værdierne, traditionerne, fællesskabet. Det er det, der gør det lidt sjovere måske at lære differentialregning her. Måske. Men nu skal vi videre. Vi skal ud og søge lykken. Og hvad vil det sige at være lykkelig? Det er noget, som vi ikke har lært i skolen, og nu må I forstå mig ret, når jeg siger det. Det er noget, som ikke kan defineres. Jeg har for eksempel følt mig lykkelig, når jeg har sunget rigtig højt med til Robbie Williams, men det er jo kortvarigt. Det er nu, vi skal finde ud af, hvad der hver især gør os lykkelige. Og det er meget forskelligt fra person til person, hvad de vil lave eller arbejde med for at opnå en eller anden form for lykke. Og på det her tidspunkt, der kunne jeg et eller andet sted godt ønske alle i den 208. regering held og lykke i fremtiden, og må I finde vejen til lykken osv. osv. Men det vil ikke rigtig give mening, for det kan godt være, at vi alle sammen vil noget forskelligt, og vi vil blive lykkelige ved at tage forskellige veje, men det er netop vejen til lykken, som vi højst sandsynligt ikke kan finde selv. Og det er det, vi skal hjælpe hinanden med her efter Ørlsholm. De venskaber og de fællesskaber, som er blevet skabt, de skal huskes, og de skal plejes, og ikke glemmes. Og det tror jeg ikke, de gør, fordi vi er netop gået lige her. Vi deler den hvide studenterhue med alle andre gymnasier i Danmark, men det er kun vi, som har stråhatten og bøgerne, og vigtigst af alt, den blå skjorte med gøjeskjolder. Jeg er sikker på, at hvis vi tager et kig ind i hver af vores klædeskabe, så vil vi finde rigtig meget gråt og blåt tøj. Det kan godt være, at vi lige her i starten siger, hold kæft, hvor jeg er glad for, at jeg er færdig på Herluf. Og nu går jeg ud og køber noget lyserødt og noget neongrønt tøj i morgen. Og det skal der selvfølgelig være plads til. Det er kun naturligt, at vi søger væk til at starte med. Men jeg er sikker på, at vi hurtigt finder tilbage til den blå skjorte inde i skabet. Og i fremtiden så vil den minde os om, at det her, det virkelig var den bedste tid. Vi vil fremover til skjorten ud af skabet, tage den på, mentalt altså.
Og så vil vi, så, fordi vi, også nye studenter, vi er en del af en fælles arv, som vi ikke kan løbe fra, og som vi nok slet ikke har lyst til at løbe fra i sidste ende. Det jeg prøver at sige, det er, at nu forlader vi hushold, og at vi i den forbindelse skifter skjorten ud til at starte med, men vi har altid haft den i klædeskabet, i baghånden, og med de halloweenske værdier i baghånden, så skal vi ud og opleve verden. Find den vej, som fører til lykken i fællesskab, eller alene, men helst i fællesskab. Men vi skal jo også leve lidt. Så for nu, så synes jeg, vi skal droppe tankerne, hvor er jeg om 10 år, og kommer jeg nu ind på mit studie næste år, og er mit gennemsnit højt nok? Det er nogle gode overvejelser, selvfølgelig, men lige nu, så skal vi bare være klar over, at vi er bedre udrustet end så mange andre, fordi vi er gået her på Hanshold. Og med de ord, så vil jeg gerne på den 208. regerings vegne rette en stor tak til de personer, som har fået vores hverdag til at fungere her på skolen. De er måske ikke altid lige synlige alle sammen, men uden dem ingen skole. Så tak til rengøringspersonalet, til de blå mænd og til køkkenet. En stor tak skal også rettes til Heis og Mia og til skolens øvrige ledelse. Og tak til lærerne for at holde os ud. Det har nok ikke altid været lige nemt eller lige sjovt, men I gjorde det, og nu sidder vi her. Derudover så skal der også rettes en stor tak til sovesagslærerne. Jeg var ikke selv kostelev, men det var uundgåeligt ikke at få det indtryk, at I yder en kæmpe indsats til at få elevernes hverdag til at hænge sammen og for at få eleverne til at føle sig hjemme. Og tak til Hanshold som helhed. Tak for en helt speciel og uforglemmelig tid. Og den største tak, den synes jeg skal gå til vores forældre. Uden jer, så vil vi jo ikke sidde her nu. Og til studenterne i den 208. regering, hver en af jer, tak for alt. Og nu skal vi ud og fejre den uge. Hey!